følgende sekspar. Hånd med 81, Tule og André Isabel Christensen. Hånd med 83, Lidia Kornborg og Filipa Hasselund Bisgaard. Hånd med 84, Jakob Frenvæld og Emilie Frensen. Martin Fjormodik og Victor Pedersen. Han er nummer 86, Dennis Pio Pedersen, der sætter på Kronen Tissing. Og han er nummer 89, Philip Christian Holmbo, Emilie Kukmans. Og hermed seks flotte, dejlige kvart i Julia 2, klar til at nå deres dybeste, deres allerbedste. De ved alle sammen, at ingen af dem skal have en medalje i aften af guld, Danmarks Mesters 2014. Værsgo, første dans sammen. Thank you.
Finale i juniorfodbold. Mine damer og herrer, værsgo, start!